Hej, vi spiller Modern Warfare 3. Sebastian er med. Nej, vi spiller 23. Ja, nå, ja, det var 123, ja. Og vi har kan rejst ikke frem i tiden og taget nogle kopier. P tog ikke nogen kopi, han tog bare noget slik. Altså, det smagte godt. Nej. Jeg tager spært. Spært. Nej, det er sådan at sige, vi altså ikke i min video. Christian, du skal lige... Nå, okay, godt. Er vi ikke mod hinanden nu? Det var det ting, jeg tror, du udgav. Ja, det er alle mod hinanden. Jeg lægger. Jeg kommer ikke til at vinde, når jeg lægger. Det er lige meget. Det gør du. I må ikke lige dræbe mig, nogen af jer. Jeg dræber dig. Nej! Så, jeg er klar. Hvor fanden er det, der stod op til mig? Det kan jo ikke. Hey, svin, jeg sagde ikke, mig nok. Jeg vil lige Nej, op. du sagde, er der ikke lige nogen, der gerne vil nakke mig? Nej, det gør jeg Han sagde faktisk det modsatte. Han sagde... Men han sagde, nå, nu er jeg klar. Nej, så sagde jeg bagefter igen. Ja, nej, det er virkelig. der hvor jeg stod lige foran dig og trykkede på V. Du mener E. V, jeg har den. Jeg ved bare slet ikke, hvor fuck I er henne. Jeg ved godt, hvor fuck du er henne. Hvor fanden er I så fulde? Snakker du om, altså? Om pimp! Snipe! It just got snaked. Jeg lader helt så spår I her. Vil I godt lige sige det? Jeg skal kraftedeme have en ny klasse, den der bagefter. Fuck, den lagger. Ja, det er fint nok, det er fint nok. Det er lige meget. Det er Kasper. Det er bare Kasper. Uanset hvad han siger, så er det ikke mig. Det er dig. Fuck! Fucking man! I want a knife! Ja, du spurgte mig om en knife, så sagde jeg ja. Det var det så bare ikke. Nu skal jeg lige losset. Er det ikke lige losset? Kasper. Ja, det gjorde faktisk pænt ondt. Kasper, du ødelægger mit ansigt. Du burde faktisk Du burde sige undskyld. Ja, fuck dig! Hallo, det er bedst nu, jeg knifer lige når du er sådan 5 meter fra mig, og så lige når du er tæt på mig. Hvorfor fuck har du sådan hurtigt, fucking... Hvad? Benny! One! Sådan siger Benny, one shot, one kill. Det er Benny what? 2 girls, 1 kill. Oh yeah, bitch! That's what you got, bitch. Men jeg ligger åbenbart nederst. Jeg ligger selvfølgelig nederst. I vil lige lade være med at mobbe mig. Altså, nu er det sgu da klart, at jeg ikke godt... Jo, det gør jeg faktisk stadig. Never mind. Yeah! One shot, one kill. Jeg kiggede rundt, så kunne jeg ikke se det. Oh, fuck! Jeg skød de skjolder sådan noget. Ramte jeg dig? Du burde være død. Nej, jeg sigtede lige på dig. Du fucking hacker. Hvordan er det, man bruger en UAV-kon? Se vi ikke. Kasper, hvad har du set? Se, hvordan ramte jeg dig ikke der? Du kunne høre det, ikke? Hvorfor fanden døde du så ikke? Because! You don't like to. She don't like to. Fuck skød efter mig. Jeg tror, der var en, der skød efter mig. Bare sådan totalt fail. Bare sådan skud. Totalt fail. Lige ved siden af din løg. Jeg skyder med snøjen. Jeg skyder! Nå, Christian, vi har lavet samme sniper. Wow.
Wow. Jeg ved ikke, om det var mig eller den her server. Det var nogle gange til der er sådan 2 meter. Kasper, det er på grund af dig, den lagger. Ja, Kasper. Ikke så pur. Hey, man må ikke bruge granat. 20. Man må ikke bruge granat. Jeg er skidt. Kasper, for helvede, du lagger jo så meget. Jo, man må godt bruge granat. Det er ikke det, jeg bruger. Jeg skulle lige til mig. Så lad Det er så sjovt at se, hvordan det er egentlig. Hvordan ramte det ikke der? Seriøst? Tjek det direkte. Kasper, du lagger så meget. Så om 5 sekunder. Kasper, det er ikke engang lovligt at lagge så meget. Det tror jeg faktisk, at Basen han har ret i. Heads up, Delta Team. Enemy UAV spotted. Ja, fuck. Det skulle du have set, mand. Ja, jeg ser det jo lige nu. Ja, nå. Det var ikke særlig sygt, det Jeg ved skulle lige du. til at sige, ja, men ikke på den rette vinkel. Men så går bare. Nå. Det skal du se, Kasper. Get man. What the? Explosive decoy ready. Det var sygt. Det var just sick. Det der, altså, jeg kunne seriøst ikke se dig. Og så skyder jeg bare random. Og så rammer jeg dig. Ja. Nej, hvad? Jeg ramte sgu. Explosive decoy ready. Jeg har jo ikke flere skud. Jeg dræbte dig fucking igennem en rude. Ja, Christian, jeg har fået flere. Kræfter mig ikke skyde efter mig. Hvad fanden har jeg gjort dig? Nej, den rude er eksploderet. Explosive decoy ready. Jeg camper lige nu. Owning mode. Activated. Hvad nu skal jeg gøre sådan der, Christian? Så bliver kræfter en sur. Wow, shit. LOL! Har du kastet kniv? Nej. Wow. Nej. Hvad? Explosive decoy ready. Ja. UAV spot. Enemy UAV. Altså... Jo, jeg lægger stadig det også. Kasper, for helvede, det er dig. Jeg lægger så meget, at jeg også lægger. Du fik mig lige til sådan en TP 2 meter frem. Jeg skal ikke døde. Explosive decoy ready. America. Fuck yeah. Wow. Decoy ready. Du var fucking tæt på at ramme mig, Sebastian. Sebastian. Du kastede en granat. Jeg gjorde ikke noget. Nå, jeg synes du kan. Hvem fanden? Kasper. Kasper! Okay. Own mode times 2. Time 2. Jeg begynder at gå i min own mode. Altså sådan. Wow. Men bare meget mere nice. Fuck at you! You! Okay, own mode. Explosive decoy ready. 2, det virkede ikke så godt. Det er bedre næste gang. Okay. Jeg bliver sådan... Pistol, går du væk? Jeg bliver bare ved med at fucking få et chok, når jeg ser en af jer bare. Hvad? Hvor fuck er I? Altså, Hvor fuck er det? fucking held. Quick scope, bitch. Man må ikke dræbe mig. Jeg dræber. Hvor fucking dræber ham? Det vil jeg ikke gøre, hvis jeg var dig. Fordi nu er jeg tilbage. Du dræber ham fucking ikke. Så har du bare chokolade til alle dine våben, Kasper. Chokolade? Du skal have chokoladefarve her. UAV recon ready for deployment. Skulle jeg love dig for? Ikke fordi vi har noget imod chokolade. Hvordan? Altså, hvordan? Jeg var lige ved at own. Jeg var lige ved at own der. UAV recon Ja. Lige et liv. Det var en long shoot. Long shoot. Long shoot. Kæft, det var et long shoot. Det skyde. Long shoot. Kæft, det var et long shoot. Kasper, du skal ikke bise mig.
Nu er det Hallo, må vi godt? Hallo, Måske. vi har ikke sagt, at vi må bruge granater for helvede. Det var en granat, det var flashbang. Jeg fik det stadigvæk. Hæk. Fuck dig. UAV recon standing by. Altså, Repeat, hvad skal UAV gå bare recon lige? standing by. Jeg skød. Og flash. Jeg kaster en granat. Det har jeg gjort noget. Jeg har fucking flasher mig. Jeg flasher mig selv. Det er lidt dumt, Christian, nogle gange. Kun nogle gange. Yeah, bitch! UAV recon Nogle gange ready så for deployment. fungerer det. Hvad for? Sagde du noget? Hvad? Nå, okay. Hvad sagde han? Hvad? Hvad sagde du? Jeg synes bare lige, han sagde noget, eller gjorde han ikke? Hvordan ramte den Jeg er med! Nej, du missede stort! By. Repeat, UAV recon is Nå, så standing lagde by. det kraftedeme mega meget. Fordi ved mig der sad det lige inde i dit fjes. Hallo, vi har ikke sagt, at vi må bruge granater eller flashbang. Nej, det var også en flashbang. Sure. Jeg sagde også lige, UAV at vi recon ready for deployment. Nej, jo, det havde aftalt. Der er en kugle på det der, seriøst. Du ved, det kalder sig tryk på tastaturet. Det hjælper nogle gange. Jeg fucking snittede dig lige i løgn. Og så fucking snitter du bare igen uden... Altså... Hvordan jeg ramte? Jamen, det er de der løg der. De Nu bliver du til laser. En Fuck mini dig. laser. UAV Du recon bygger standing med by. Balls! Du er så heldig. Nej. Du skis med røvheldig. Du røvheldig, Mori. Jeg teleporterede den. Ja, jeg teleporterer igen. Du er usynlig. Du til. Kom her. Kasper, for helvede. Hvad? Der er dit black. Jeg lager ikke. Det er særligt. Vi kan ikke bare have den samme klasse. Nej, så skift, Christian. Skift selv, jeg havde den først. Hvad så? LOL! Oh my god, den her server ikke, den lagger. Enten så er det dig, Christian, eller så er det Kasper. Jeg fucking skød dig lige løgn. Jamen altså, det er jo det, jeg siger, de her løg, de fungerer ikke uden ketchup. Så jeg lige de flere ikke uden ketchup. Den sad lige virkelig. UAV Var recon det standing kræfter, by. vi snakker om? Repeat, UAV recon is standing by. Ej, jeg ligger også. Jeg kigger mig lige ud, så flyver du bare væk. Hvordan kunne jeg kunne ikke se dig? UAV recon standing Du var om bag en mur. Og så kunne du lige skyde. Hvordan kunne jeg bare gå sådan frit forbi dig? Du så mig. Der er det eller UAV recon standing Hvad, by. Christian, så kommer UAV du først recon med is igen. standing by. Ligesom mig, Christian. Jeg Nej, tænker... jeg burde fejle, jeg burde kill. Teleport. Nu bliver ved med at teleportere. Ja. Hvad? Kasper, imens jeg var flashet. UAV recon ready for deployment. Jamen lige nu. Jeg ved Okay, ikke. når der er en eller anden, der når til 2000. We were Er det mad. godt? Hallo, vi må ikke lade fucking Sebastian vinde. Nej, Christian, prøv at kigge, hvor mange kills jeg har i forhold til dig. Jeg kan ikke se det. Hallo, det! Det er fedt. UAV recon Det tæller standing ikke, det by. der kill. Repeat, UAV Prøv at recon is skid. standing by. Du skød. Jeg har jo problemer med fordøjelsesproblemer, hva'? Sådan, 2000. UAV recon ready for deployment. Og hvad lytter du?